What? Yep, kom nærmere, velkommen til FC Vesterkær, vær en del af det. Dine forældre skriver under her, tro mig her er lidt af hvert. Du kan få en smule rap-lektioner, hvis det er det du vil. Men det fortæller jeg senere. Skær det ud i pap, så I ved hvad jeg mener. Sender overvejelser ud igennem systemer, men en ordentlig præsentation skulle I spørge for nogen. Som mit navn Rodney Muyanka, 21 år, pædagogstuderende, så du ikke misforstår. Hvad så nu? Hvad så nu? En ting jeg synes du skulle er at melde dig ind. For FC Vesterkær det er ikke svært at fedt. For skydebane var i 6 er ikke svært at fedt. Tid til at skære det ud i pap. Hver torsdag klokken 7, så er der rap. Har du en drøm ligesom mig? Skal jeg lære fra mig, jeg skal hjælpe dig på vej. Tag ikke forbi, brug fælder ej. If et andre tænker bare du selv synes du sej. Tro på dig selv og kom ned og rap med mig. Hvis du kysser tror på dig selv, så kom ned og syng med mig. Hver torsdag klokken 7. Hver torsdag klokken 7.